Mit navn er Ole Madsen. Jeg er administrerende direktør for SSI Chefer i Danmark. Og det vi leverer, det er lagersystemer. Og det gør vi her fra Hadsund af med en stab af medarbejdere, som beskæftiger sig med software, projektledelse, service. Det er i høj grad Oles fortjeneste, at virksomheden har udviklet sig fra en traditionel jernindustriel virksomhed til en vidensvirksomhed, hvilket tydeligt aflæses på nyansættelserne, hvor især IT-kyndige og ingeniører udgør en stor del. Ole har således formået at fastholde og udvikle en branche med stor betydning for vores område. Derfor er han nomineret til Aktivprisen 2019.